Jeg vil nu vise, hvordan man sætter et skruefundament. Når man sætter et skruefundament, så er jorden selvfølgelig vigtig, og skruefundamenter de bærer i ler, silt, grus eller sand at sætte det i. Det er en ret almindelig jordprofil i Danmark. Her er jeg ved at bygge en terrasse, så jeg har nogle punkter, jeg skal sætte op. Jeg skal lave det grundlæggende til terrassen, så jeg har brugt bjælken til at måle op med. Og den har jeg her, så jeg skal bare sætte mit fundament. Jeg bruger et jordspyd til at lave et kontrol og et styrehul med. Så er jeg klar til at sætte skruen i. Og den sætter i med håndkraft, så længe jeg kan. Til store husbyggerier, så har vi jo maskiner på minigravere til at sætte nogle af de store fundamenter i. Nå. Nu kan jeg ikke komme længere med håndkraft. Så tager jeg håndskruetrækkeren. Den bruger man sådan her. Det er en skruetrækker med en bit, der sidder herfra og dertil, og den bit den passer til U-fundamenterne. Så starter man sådan set bare med at dreje, og der er en libelle heroppe, så man kan se, at man får den lige i. Og man drejer, til man ikke kan mere, så der er for meget modstand. Og når man opnår for meget modstand, så kan man sætte jordspydet ind i her, eller bruge de forlængerarme, der følger med, når man køber det. Og så drejer man den bare ned. Det giver masser af kræfter til at gøre det, og det er ikke svært. Men så vil jeg også vise, hvordan man gør med maskinen. Det skal jeg lige have op i bitten. Det fungerer på samme måde selvfølgelig med bit. Sådan. Og den har så maskinen, den har en momentarm, som sidder herude af, og den tager så alt trækket. Så jeg skal kun koncentrere mig om at få den i lod. Sådan. Når skruefundamentet står godt og er på vej ned, så er det bare om at få afsat den rigtige højde. Og dertil der kan jeg bruge min laser, som står derovre. Eller man kan bruge vatterpas. Jeg kan også bruge, i det her tilfælde, kan jeg bare bruge mit øjemål, fordi at der er god plads i fundamenterne til at sætte bjælkerne i. Der er også det med fundamenterne, at det er vigtigt, at man kun skruer nedad og ikke opad. Fordi fundamenterne vinder sin styrke ved at komprimere sig ned i jorden. Og lige så snart man løsner og skruer opad igen, så letter man trykket omkring skruen, og det betyder, at den ikke tager de bæreevner, den skal kunne. Fundamenterne her har en bæreevne på 1000 kilo stykket, altså et ton stykket, og et træk på 500 kilo. Og 500 kilo det svarer til de betonklodser, der står langs med vejene ved byggerier. Og et ton i tryk, ja, det svarer til en halv bil. Så har jeg lavet et fundament til terrassen.